Det første spørgsmål, der presser sig på, det er selvfølgelig, hvilket ur har du på håndledet? Ja, og det kan du egentlig se i dag. Det er faktisk rigtig fint. Men jeg har faktisk taget et ur på mit egen selvfølgelig, der hedder Seaside 01. Og Seaside er jo et relativt stort dykkerur på 42 mm, som på mit håndled måske er lidt til den store side, men sådan til den der populære dykkerurs segment, der er det en rigtig fin størrelse, ligesom man har lagt på, og så er det med et dejligt mekanisk urværk, som jeg altid laver min ur med selvfølgelig. Ja, og så er det med rød krans. Rød krans. Mix rød og sort krans på det, som en solopgang nu er på den jyske vestkyst, så der er lidt islet fra min egen navn af fra Esbjerg. Ja, er det det, man kalder en cola? Det kan jeg godt sige. Ja. Ikke en rigtig Pepsi. Ikke farvemæssigt. Nej. Ja, og du har lovet, at du vil fortælle lidt om hvilke uger, du har taget med. Og du har også lovet lige at kort historien om Borgvard op, som måske gik tabt lidt i telefoninterviewet sidst. Ja, altså det var jo lidt, det gjorde mig godt omkring sidste gang, lige fra et cyklonur, som ikke har i sortiment mere, til noget XYZ, andre ting, men det er da rigtigt. Så jo, jeg vil gerne fortælle lidt om Borgvard uger, og hvad det er, både i dag og hvad det var før i tiden. Hvor man siger, det der er ved Borgvard uger i dag, det er jo igen en rigtig fin webshop af mekaniske ure til mænd, og kommer til at lancere en damekollektion inden ret længe, som jeg glæder mig sindssygt meget til at præsentere for folk derude. Alle ugerne, de er jo inde på hjemmesiden, man kan altid ind og kigge på, hvad det er for nogle, men det er hele ideen, det er at lave nogle ure, der er prisvenlige, der er rigtig meget value for money i, og hele tanken med Borgvard ure, det er simpelthen at gøre de her, lad os sige, køber af ure, gøre dem rigtig glade, og give dem så meget værdi som overhovedet muligt i ur. Og nu har du selv lige kigget og mærket på dem her, så der er jo rigtig meget sindssygt ekstraordinært i til prisen, må vi altid sige, og det er altid et perspektiv, man sætter til, når man laver nogle uger herfra. Så det er det, jeg er ved at blive til i dag. Borgvard uger har før tiden været en hobbyvirksomhed, hvor jeg lavede nogle forskellige limited edition kollektioner, og der stak i øst og vest i retningen. Og nu prøver jeg sådan lidt at lave nogle forskellige kollektioner, og samle i en dykkerserie, en sportsserie, og begynder også at lave en vintage-serie nu her. Og så er der selvfølgelig det her Skeletor ur, som jeg også rigtig gerne vil præsentere inden ret længe. Den er ikke aktuelt nu, men kommer inden ret længe, som også er en serie, jeg altid prøver at arbejde på. Så jeg er ved at finde nogle forskellige retninger derude, og så bare lave nogle virkelig kommercielle ure til nogle rigtig fornuftige priser, synes jeg selv. Og hvad er prisniveauet, der snakker om? Som jeg vil lægge det lige nu, så er det mellem 12 og 1.500 kroner for mekaniske ure til mænd. Damekollektionen kommer til at være en lille smule billigere, kommer til at ligge omkring de her 800-900 kroner, og det bliver sådan en kvarts-serie, jeg kommer til at gå ind på. Okay. Så der kommer lidt forskelligt undervejs, det gør der. Og der er ikke planer om at lave kvartsur til mænd? Ikke i nær pipeline. Nej. Det er lidt, jeg tror det er noget på det at lave et mekanisk ur, en kollektion, altså kollektioner på den del, og så er tanken, at jeg gerne vil lave det sådan lidt må ikke misforstå mig, men altså lave lidt for dummies, altså sige folk, der gerne vil have et mekanisk ur, hvad indebærer det egentlig, hvad er forskellen fra mekanisk til kvarts, når man skal ud og købe måske det første mekaniske ur, og så håbe på, at Borgvard ure skulle være en webshop, der skal være trygt at handle ved, og man så får den her rigtige vejledning fra starten af, sige, hvad er det egentlig for et produkt, du egentlig har købt, som ikke skal ud og stille sig de her, hvad er det for hvilke spørgsmål, man kan finde på at stille efterfølgende. Og jeg tænker også, der skal ikke være mekaniske ure i sortimentet. Undskyld, en gang til. Altså nogle mekaniske ure til optræk. Det har jeg lavet en gang før, og jeg må så sige, måske når jeg ligger mig i det her prisniveau her, så jeg har mange forventninger om, at det bare skal kunne gå, de skal kunne tage det på dagen efter. Så mange vil gerne have, at det skal være et automatisk ur, der ligesom bliver styrt på en måde, hvor den mekaniske del, altså med selvoptryk, eller med, hvor man selv skal trække dem op, det er noget, der måske lige skal være lidt, ikke for professionelle, men nogen, der har en know-how omkring ure, som ikke står med de her lidt utilfredse personer, altså sagt på en pæn måde, ikke også, der er ikke noget ondt i det, men det er lige en anden ting, man skal vide, når man køber et. Jeg kan jo godt lige supplere med en lille sjov historie, fordi den lokale urmager hernede, han solgte en ur, og det gik jo fint, da han solgte den, og dagen efter, der kom damen ind igen og sagde, at nu var det gået i stå. Det kunne jeg ikke lige forstå, men det viste sig så, at det skulle lige trækkes op, så kørte det igen. Ja, og det der er sjovt, men det er også det der, vi bliver, os andre, der er vant til uret, vi bliver jo fanget af det her, hvor man siger, der er nogle mekaniske dele, der får til at drive tiden, og så for andre, der siger, at det skal være et godt hverdagsur, så anbefaler vi det altid et kvartsur, hvis den bare skal vise tiden. Og der er jo forskellige præferencer, hvad man har som lige præcis.
Hvordan startede Borgeren Ure? Jamen, vi var lidt inde på det sidste gang, og vi gik lidt hen over det. Det startede egentlig helt tilbage for 10 år siden, at det kom på tegnebrættet, det her Borgeren Ure, hvor jeg lavede det første. Det var så en kvartsur, jeg startede ud med at lave. Det var lidt økonomisk årsager til det også, fordi det er lidt billigere at lave kvartsur, man kan få lidt mere volumen på, når man designer dem her. Men det er jo noget, der startede ved, at jeg drømte simpelthen om at få mit eget navn trykt på et eller andet, og så var det helt naturligt med den her interesse, jeg har omkring ure, at det var selvfølgelig det, der skulle være det, der jeg skulle arbejde med. Det er jo en hobbyvirksomhed. Vigtigt at sige, jeg er jo ikke uddannet uremager, men jeg har passion for det, og så for mig var det bare helt naturligt, at det skulle være Borgert Ure, eller undskyld, at det skulle være ure, som Borgert skulle stå for. Ja. Og så, hvad så? Fordi jeg kan huske for nogle år siden tilbage, der var jeg en tur i Esbjerg, fordi jeg troede på, at man kunne lave det. Der var du ikke klar på ret meget. Nej, det er jo igen i en periode, altså man er jo forskellige perioder i livet. Det er jo ikke det skal handle om. Nu handler det om uger i dag. Men man er jo igen, altså jeg havde lige fået børn, jeg havde fået et hus, og Villa, Volvo, Vores, og det hele kørte på den private del. Corona havde også gjort indtog derfra, så mentalt loadet var jeg bare langt væk fra det her med at skulle drive min ugebutik videre, og havde det faktisk tæt på at lukke ned en 1,5-2 års tid faktisk, hvor jeg havde det kun lige åben, og ikke rigtig kunne få mig selv til at komme ud af starthullerne igen derfra. Så jeg var langt nede, og nu er jeg så på vej tilbage med den nye kollektion her, jeg ligesom prøver at vende tilbage med. Og hvis man er interesseret, hvad så? Så skal man selvfølgelig kontakte mig eller gå ind på hjemmesiden, som hedder borgert-ur.dk, og det er en dansk hjemmeside, alt står på dansk, og er man nysgerrig på det, så stil mig lige en spørgsmål, eller skriv i chatten derinde, så besvarer vi dem stille og roligt. Det skal være hyggeligt. Og du er jo faktisk på flere platformer. Jeg prøver faktisk at køre på alle, der er faktisk 7 platforme, men ja, de fleste, hvor vi kigger lige fra Instagram, Facebook, TikTok, YouTube og så videre derfra. LinkedIn og det nye Threads, som også kører på. Så jeg er på de forskellige platforme, så er man nu selv derude og vil følge med, om det skal være med et perspektiv og lidt ungdommelighed, så er det selvfølgelig TikTok, man kommer på, hvor der er lidt forskellige sjove, anderledes videoer, og ellers så kan jeg selvfølgelig anbefale, at man følger bare på et af de sociale medier, hvis man er nysgerrig på, hvad der bliver lanceret det næste stykke tid, fordi der kommer jo sindssygt meget, og det snakker vi også lidt om, inden vi gik i gang med at snakke her, at der er jo rigtig meget på paletten, og jeg vil jo gerne fortælle så meget og vise så meget frem, og nogle gange så er det også mig selv, der ligesom skal hive lidt i bremsen for at sige, rolig nu skal vi lige bremse op, og så se, hvad det er, vi har gang i her. Man vil jo så meget på en gang også, når energien er til det. Så har du taget en helt stribe uger med, ja. Og måske skal du selv bare tage det ud her. Så fint, ja. Jamen, jeg har faktisk lidt for forskellige med. Det er jo også lidt betonet af at sige, meget af det, jeg går og laver nu her, det er jo igen, at jeg laver de forskellige kollektioner, som skal være selvfølgelig inspirerende og skal have noget værdiskabelse for dem, der kigger på det, og det skal være en rigtig, rigtig god kvalitet til prisen. Men det skal også være en måde, hvor man siger, et design, det vil ikke være det ene udtryk, der må gerne være flere forskellige farver i dem herfra. Og jeg har blandt andet taget Shoreline med i dag, der er lige den blå og den sorte urskive, som jeg har her, altså en vildt fedt dykkerur på 40 mm og safirglas, flad safirglas på, keramisk spædsel på, og bliver så drevet af et sejkurværk på NH35, som massiv lænke, den også er lavet på. Og åben bagkasse, ja. Faktisk også safirglas på, jeg har lagt på der, så lidt anderledes. Bare fordi, at det skal være noget, man keramisk, ja, på her, som en 120 klik bæsel på. Så der er jo alle de remedier, som man også plejer at sætte flueben i, hvis man skal ud og købe et dykkerur. Jeg ved ikke, kan man lave noget sjovt her, så jeg på? Kan man høre den? Det lyder også lækkert, ikke også? Det var godt. Så det er jo det her også, men når man køber ure, også i den her prisklasse, så må det også stadig gerne være lækkert. Og Ja, og så er selvfølgelig også ombag på. Altså, jeg har altid butterfly buckles på. Ja. Der er så ikke mikrojusteringer på, og det er måske noget af det, jeg har fået lidt feedback på. Altså, selvfølgelig, at det er måske noget af det, vi skal kigge på næste gang, vi laver en batch på det. Men nogle gange så giver det også bare noget lethed, at der ikke er den her store lås, man sætter på. Så der er lidt forskellige elementer til, som selvfølgelig har en personlig præferencer derude, hvor man siger, det her det er en Borgert DNA. Det er så let og minimalistisk, men stadig hvor du har alle de her gode detaljer. Og sådan, det er også en klassisk dykkerur. Prøv lige at kigge. Ja, selvfølgelig. En gang. Også en klassisk dykkerur. Datovisning. Det er det bare.
siger du, at prisen den ligger omkring 1.500 kroner. Den ligger på 1.300 på Hurt der. Ja. 12,95 så helt præcis, ja. Og meget, meget stigende. Meget stigende. Det er lækkert. Det synes jeg, det er. Du har taget noget mere med? Så vil jeg også gerne lige fremhæve, fordi altså meget af min kollektion består af nu her, hvis man går ind på hjemmesiden og kigger, det har jo været den her tendens her på det sidste, hvor dykkeruger har jo rundt rigtig meget frem det sidste, ja ikke bare 3, men måske 5 år, hvor man begynder at få lidt en tendens til at vælge de her lidt, 70'er stils ure, begynder at få lidt renæssance nu igen. Nu har du selv lige erhvervet dig en PX Tissot ur engang. Og det er jo også det, nu har jeg lavet lidt inspiration fra 1970'erne med 1970 sportskollektion. Den er lidt navnsløs. Absolut, og det er jo også det, den egentlig er tænkt på. Og det er også det, der er vigtigt med alle mine ure. Det er jo noget, det må gerne ligne noget, som man har set i forvejen, men det skal stadig ikke have et twist af Borgward DNA. Og hvis man kigger på altså, urskiven, så er det jo meget mere minimalistisk i udtrykket derfra, og så med sådan en Sunride dial. Ja, og selvfølgelig jo, jeg havde da også tænkt på, skal vi lave en anden type rem, skal vi lave en anden lås, men der købte jeg altså fuld inspiration fra de klassiske ure fra 1970 derfra. Men når man så kigger på det, så er det selvfølgelig igen stadig med et Seiko NH35 urværk, og det er en af mine favoriturværker. Det er også noget, jeg vil sige. Jeg bruger det rigtig tit, og det er bare fordi det er så pålideligt, og så det er jo... Når Seiko urværket bruger du tit? Ja, det bruger jeg tit, ja. Altså det er jo det pålidelige urværk, og nu har jeg solgt ure i 10 år, og nu ellers i 7, 9, 13, men jeg har ikke haft en eneste service af på det. De leverer bare en vanvittig god kvalitet. Ja, og altså mange af de her mikrobrands, ja. Jo netop med 35, 36, ja, det gør de oftest, ja. Og det er jo igen det foretrukne, men de er jo relativt prisvenlige, men det er også over på den lange bane, fordi det jeg gerne vil være, det er også gerne, jeg vil gerne være et brand, som man siger ikke tænker meget service efterfølgende, hvor det skal være økonomisk dyrt, og der er det jo bare et vigtigt urværk, der kan holde til alt. Og 5-6 år frem, så kunne det turmageren få serviceret den, og så kommer du ud med en kvitering på, det koster 175-200 kroner for at blive serviceret. Så det er jo et pålideligt og billigt urværk også at have i, det er forkert at bruge, men I ved, hvad jeg mener. Ja, og det er jo et urværk, som de fleste urværk nærmest skulle lave med bilpoint. Ja, og alle har jo reservedele til, ikke efterhånden, ikke? Så det samme også, nu har jeg taget, Batman med her, som hvis man må sige det på den måde, ikke også? Men det er jo det er inspiration derfra igen, der ligesom tiltaler det, og det er selvfølgelig en anden urskive, anden urviser, og kigger man på profilen ved Bestringen her. Altså, hvad ser du, den første, jeg havde finder i her, som var i samme serie, ikke? Det er Shoreline, ja. Og så er det så Seaside, der kører på her. Ja, det er jo lidt en større ur, den er jo 42 mm. 42, og ja. Crown Guards. Ja, og så har den jo altså nogle horn på, der gør og beskytter det ikke også derpå. Men stadig hvor vi kører med hedder det på dansk, Seaflow case, backcase, gennemsigtig bagkasse. Åben bagkasse. Åben bagkasse, tak for det. Og men det er så Miyota, altså 8215, der kører på her. Det er jo tilsvarende sådan et træk. Fuldstændig, ja. Det er jo igen også et ur, eller urværk, som jeg siger, holder til det hele. Så jeg veksler meget mellem lige Miyota og Seiko, og jeg kan godt lide de type urværk derfra. Og så har jeg selvfølgelig også udforsket lidt andre typer urværk fra blandt andet det kinesiske Seagull, som jeg synes vinder ret så meget frem. Man skal ikke være så afvisende over for det. Kun hvis man gerne selv vil prøve at bygge nogle ure, så skal man lige kigge på, hvilken leverandør man køber det fra, fordi der er stor variation i kvaliteten, der bliver leveret derfra. Men der kommer lidt forskelligt derfra, men altså, vi vil prøve at se den en gang her, Lars. Altså, den er jo lidt i en stor klasse også til os, der har lidt små håndled, men det er jo det her kendetegn, i hvert fald med et dykkerur. De må gerne være lidt store derfra. Nu er den her 42 mm. Jeg kommer ikke til at gå højere op på nogle af mine uger, fordi alle de uger, jeg selv laver, det er jo lige så meget også, fordi jeg gerne selv vil kunne bære dem derfra. Jeg sidder jo selv med 0,1'eren på håndledet her på 42 mm, og det er lige til grænsen, hvor mit håndled også siger stop en gang. Men så 44 og op efter, det bliver aldrig en realitet, ikke for borgere. Det kan ikke lade sig gøre, når... Og så er det med en ja. Så har jeg jo... De har det med biologi. Ja. Det er jo det, jeg også gerne vil på sigt. Altså, det er ligesom at bygge på og lave et sortiment af remme. Lige nu er det jo nogle remme, jeg ikke selv designer, men får nogle underleverandører, der hjælper mig med og få dem sat på, så de passer til urepladserne, ikke også? Men på sigt så er det også noget, jeg gerne vil kigge ind i, så det bliver et rent forret sortiment derfra med lænke og remme. Men
én ting ad gangen, og man skal huske lige at slå bremsen i, ikke også? Det synes jeg vel. Siger man i Sønderjylland, der siger man sinde med vinde. Det er ikke et udtryk, jeg støder på så tit, men det lyder sgu egentlig meget hyggeligt. Det gør det. Og så nej, så jeg tror, at Sindegas. Sindegas. Hvad betyder det helt på et godt vestjysk? På Sønderjylland, der betyder det, at man skal lige klappe hesten. Klappe hesten. Og så hvis der sidder nogen med mere over for København nu, så tænker jeg, at de stod af fuldstændig. Ja, præcis. Og du har faktisk taget den der shoreline med på en blå og en sort. Blå og en sort, ja. Det er dem, jeg lige pt. Altså, jeg har jo heldigvis haft lidt succes, siden vi snakkede sammen sidst, og sådan en del uger. Og det er super fedt, og jeg har fået rigtig meget positiv feedback udefra, og har jo lavet rigtig mange forudbestillinger på, lad os sige, især den nye 1970 Sport 01, altså den du kigger på i blå her, men i sort. Jeg håber, du tog en grøn med. Ja, det var der andre, der også synes var pæn. så jeg har ikke engang på lager mere. De kommer først igen her i slutningen af september. Okay. Og så håber jeg på at lige få en sidste batch hjem, og med små ændringer på i slutningen af november og start december. Der er på en gang. Så der kommer noget nyt undervejs. Lige om lidt så kommer der 3 nye kollektioner. Altså en skeleton-ur, som hedder Coreline. Glæder mig sindssygt meget. Jeg har aldrig prøvet at lave det før. Nej, men det er med Seagull-værk. Det er et Seagull-værk, ja. Og jeg valgte en ud fra, at den var pæn forfra. Jeg har læst nogle reviews på den, og jeg vil ikke lige vente med at få navnet på den. Fordi jeg skal selv lige nørde i den, inden jeg lige vil smide referencen ud på selve urværket på. Men den var sindssygt flot forfra, og når jeg laver det som skeleton, så er det også der, man ligesom gerne vil kigge på det. Og jeg glæder mig meget til ligesom at vise, det kan jeg også godt lave. Og så kommer der jo den nye 10-års jubilæumsur, altså det bliver et VK64 urværk, altså et hybrid, som jeg også glæder mig til at vise. Så det er jo en mix mellem kvarts og mekaniske dele. Igen lidt sagt, jeg er ikke uddannet urmager, men jeg glæder mig sindssygt meget til at få det i fingrene, og selv lige prøve at nørde lidt og se, hvad de kan, det her urværk. Jeg har kun læst de her reviews på det, og valgt en ud fra noget, jeg ikke selv har haft i hænderne før. Så det er jeg også spændt på, og præsentere for folk derude. Det er et hybrid kronograf urværk, hvor det er alle funktioner, der virker. Det er jeg spændt på. Okay, men det der er, kan man godt sige, det må man gerne sige, ja. Og det er jo det der, som jeg sagde før, jeg får jo mange sådan, lad os sige, på de her forskellige ordformer, når jeg lægger noget op, at det er noget copy-paste, og det er absolut ikke det, der er meningen. Det er meningen, det skal ligne nogle uger, Jeg tænker også, det er svært at lave mulighederne for at lave anderledes uger. Uger har jo en rund skive. Så er der kommet til mange til her på det sidste. Der er jo sindssygt mange, sådan også de store brands nu, der har lanceret nye uger her det sidste års tid derfra. Og det er jo også med, lad os sige, referencer til 1970'erne, der får nogle renaissancer igen. Præcis, var det ikke Google, der havde Skype eller Skype, og nu har de så også et land. Ja, så det er jo sjovt, at man får fortiden til hele tiden og ligesom relancere nogle produkter derfra. Men tanken er jo igen, at det gerne må ligne noget, som man har set i før i tiden, men så med nogle små, lad os sige, ændringer, der gør, at det bliver det her et nyt, anderledes ur. Og jeg vil sige, sammenligner man sætter dem over for hinanden, så forhåbentlig kan man da også se og mærke forskel på de type uger derfra. Så har du taget det sidste med her. Der var faktisk 2 typer mere med. Ja, men jeg har taget en prototype med, men den bliver lavet lidt om i forhold til dem, jeg har taget med i dag. Men jeg vil hellere lige, vi snakkede lidt om den, der hedder Model 1 sidste gang. Da vi snakkede sammen, og det er jo den her, der man siger profilmæssigt, at det er nok det bedste kvalitetsur, jeg har lavet, og kender man lidt den her Seamaster 1957, har den nøjagtigt samme profil, der kører på, men er selvfølgelig et ur uden urindekser i midten, og det er jo lidt atypisk, når man kigger på et dykkerur, at man laver et ur uden indekser i. Men det er jo for at vise. Absolut, ja, det er det jo. Er det et ord, der egentlig findes, men ellers så er det blevet det nu. Men det er jo sådan lidt, at jeg også gerne vil lave noget anderledes, og det er jo nogle uger, jeg selv synes altså, rigtig meget om, fordi det kan noget anderledes og noget skævt, og der kommer stadig de her afslikker en gang imellem, som jeg siger, det er jeg simpelthen nødt til bare at lave, og så kommer der 20 uger hjem, som er alle sammen nummereret. Det er det så prototypen, der er her, så den har ikke noget nummer, men ellers så bliver de nummereret, når jeg laver de her lidt skæve uger, der stikker ud i. Men det adskiller sig over ved de andre, det har en helt anden lås. Jeg har
har en helt anden lås. Ja, der har du de her, hvad kalder man det, mikrojusteringer på, som fylder noget mere, giver noget mere tyngde til uret på den måde. Og det var ligesom det, jeg prøvede at få væk i, lad os sige, shoreline og seaside, for at lave det meget, meget dressed. Altså, at det gerne må være et dykkeur, man også godt kan have på. Lad os sige, hvis du bare har en t-shirt på, eller en polo, eller en skjorte på, og gør det så lidt mere hverdagsagtigt, hvor man siger, når man gør det på en anderledes måde, så bliver det lidt mere et, lad os sige, det skal være til erhvervsdykning, men så lidt mere en robust ur. Men hvad tænker du sådan, nu har du snakket om, at din ur, det er typisk 40-42 minutter. Hvad er sådan den optimale størrelse, tænker du? Det er jo altid efter, hvad præferencer og håndled. Tænker du? Til mig, jeg vil jo ønske, at jeg kunne også lave et 38 mm ur, og have det kommercielt. Jeg tror bare, mange går over og tager, lad os sige, de her lidt vintage modeller derfra, hvis man går ud i 36-38 mm, og så tager de måske noget second hand og køber det. Jeg tror, at hvis man skal ud og købe et nyt ur i dag, så er det oftest en 40 mm, man kigger på 39-40 mm, der er oftest gængs derfra. Nu kommer jeg så med igen en 40 mm, det classic ur, som også kommer lige om lidt. Og den blev også 40 mm. Simpelthen for mit håndled, så passer 38 mig bedre, men fordi markedet er som det er, og det er det, jeg lytter lidt til også. Altså, jeg prøver også at lave en butik ud af vores ur. Det er jeg nødt til også. Og så vælger jeg at lave den i 40 mm, som er mere kommercielt, ja. Så det er sjovt, når man færdes i samlermiljøer, så bliver der typisk snakket om 36-38 mm. Det er ligesom det, man synes er optimalt. Ja. Men man skal også bare huske jo et samlermiljø. Og jeg vil ønske, at jeg også har mod til at gøre det en dag, men det er jo ligesom meget det her lægge økonomi i, lad os sige, en kollektion, og så hvad nu hvis det ikke er lige den størrelse, man håber på, så står de jo, jeg er jo stadig så lille en butik, at de uger jeg laver, de skal forhåbentlig gerne komme ud på markedet, og bliver det ikke solgt, så går det ondt i lommerne, sagt på en pæn måde. Altså, man må ikke misforstå, at jeg gør det for at tjene penge på det her, jeg gør det, fordi det er passion, og det er også forhåbentlig det, hvis man går ind og kigger på ugerne til de priser, jeg har inde på. Det er, fordi jeg gerne vil give så meget værdi til dem, der kigger på det. Ikke også? Men det er lidt med livrem og seler, så laver jeg en 40 mm, fordi så kan det gå lidt til dem, der vil have en 38, dem, der vil have en 42, så kan de gå lidt begge veje. Jeg synes, de er vildt fede. Helt vildt fede. Og jeg kan godt lide det her med, at du er alligevel formodet for både keramisk. Der er også så er der åben bagkasse, og det kan man jo godt lide. Jeg synes også, det er fedt. Det er jo det, altså, det er jeg glad for at høre. Altså, det betyder sindssygt meget. Altså, nogle gange så er det også, når man går selv og laver det, så er det også rart at høre udefra, at andre synes, at det er nogle fede uger, man har sat i gang her, ikke også? Altså, det betyder sindssygt meget. Har du sådan en personlig favorit i det, der ligger på bordet? Ja, men det er jo, hvis man nu tager det her Sim model 01, som jeg sagde før, til side, fordi det er jo en ældre model, men som model fra, så er det nye, jeg ligesom har fået lidt kærlighed til, det der hedder 1970 Vintage, som vi lancerede lige om lidt, så fordi den har lidt, lad os sige, Tissot-stilen over sig, har lidt mindre størrelse på urkassen end de andre, og så er det integreret lænke, som også er voldsomt populært i øjeblikket, så det er jo lidt, når man følger, lad os sige, hvad er trenden inden for urbranchen lige nu, så er det jo det her, hvor integreret lænke er voldsomt populært lige nu, og jeg synes, det er jo rart, at man skifter jo hele tiden præferencer, det er jo forhåbentlig derfor også, der samler uger, vi har lidt forskellige at vælge imellem til dagligdagen, ikke også? Men jeg synes, den kan noget. Den, du sidder med i hånden her engang, Lars, det er jo en prototype, du kan mærke, den er lidt hård ved kanterne. De bliver altså lavet, hvor den bliver poleret i stedet for. Og så flytter datafunktionen op i... de er alle tre prototyper? Alle tre prototyper, det er de tre farver, jeg købte hjem i første omgang. Og der er der så den grønne en, hvis du lige vil se den grønne farve i det. Jeg har aldrig haft grøn. Nej. Det kunne være, jeg skulle have grøn. Jeg blev selv overrasket, da jeg lavede den grønne, fordi altså, jeg har heller ikke haft grøn. Altså, når jeg hører grøn, så tænker jeg altid hulk med det samme, ikke også? Jo, men... altså, mit skræk, det er, og jeg har en kammerat, Hent er det på Sydsjælland, som jeg skriver en del med om uger i løbet af en uge. Ja. Og vores skrækeksempel, det er guldur med grøn skive. Det må du ikke sige, fordi den nye damekollektion, der lancerer lige om lidt, det er et guldur med grøn skive. Så det driller vi hinanden. Ja, okay. Det er fordi, vi begge får til ståle. Ja.
Og det er jo også... Og man skal jo ikke lægge noget i det, fordi det er jo bare smag og behag. Hvad med bronzeure? Det har jeg aldrig haft. Nej. Jeg ved ikke, om jeg tør. De patinerer jo helt vildt. Jeg ved ikke, jeg har aldrig haft det. Jeg har aldrig sagt noget store. Nej. I virkeligheden så... jeg tror, hvis jeg sådan kigger på min egen samling, så er det nok mest Satina, som jeg er voldsomt betaget af. Og jeg synes, Satina, det har jeg sagt mange gange i podcasten, Satina, det er overdreven kvalitet til en meget beskeden middel, som regel. Ja. Og så har jeg også en forkærlighed for Omega. Især Seamaster. Hvor alle de snakker om Speedmaster. Jeg er James Bond-typen, som ikke har råd til en Rolex. Som ikke har råd til en Rolex Submariner, så jeg går med et Speedmaster, eller Seamaster i stedet for. Så det er ligesom det. Og nu har jeg faktisk også fået smag på takhøjer. Og så har fart på det også. Det må man sige. Ja. Og så den har jo lige vist dig en takhøj. Sea Samurai, tror jeg, som vejer det er fordi, vi har startet et sønderjysk urfællesskab op, som hedder Folkholdet. Og der er det lidt moderne i det fællesskab, hvor man skal have to sejde uger. Så det var jeg nødt til. Hvad kan man sige? Entry level for at komme med i. Og så kan man sige, mange af de her vintage-modeller, Seamaster-modeller og Satina-modeller og hvad der ellers er vintage-modeller, de ligner jo ret beset hinanden. Så har man en eller to af dem, så skal det godt nok være specielt, for at man har noget til samling, som man ikke har set. Ja, ellers har du jo ligesom ikke det behov, ikke også? Det føler man i hvert fald, når man ser det. Jeg synes, det er spændende, at du laver egne uger. Virkelig. Er der en grund til, at du har kunnet klog på det her lille forstørrelsesglas? Jamen, det har vi lavet på den ene, og så på Shoreline, der valgte jeg ikke at gøre det. Ja. Igen for at lave lidt anderledes, så det ikke bare blev det samme. Der er jo også valgt at sige, uret her er jo igen, altså det er jo lidt store, og så lidt mere praktisk i det. Altså den er også godkendt i 2 meter stykning, uret her, med den anden bagkasse, der er sat på. Og så tænkte jeg også bare for ligesom at lave lidt praktisk med det med datafunktion, så tænkte jeg, det er jo igen for at lave noget anderledes fra kollektionerne til kollektionerne. Det kan være, at igen, at der kommer om så mange, lad os sige, ikke et spørgsmålstegn til det, men lad os sige, folk der køber det, så laver jeg en batch, måske uden på et tidspunkt. Hvordan får I det til der ligger et færdigt ud, hvad der? Så tænker du tidsinterval, eller bare sådan? Hvordan foregår det? Jamen så helt lavpraktisk, den måde jeg laver det på, det er, jeg har jo ikke uddannet urmager, jeg er uddannet for møbler og design, og har lidt baggrund inden for noget CAD-program. Altså jeg sidder og tegner alle mine uger i AutoCAD, den gammeldags måde at gøre det på. Og dem laver jeg så en 2D-fil ud af, og så sidder jeg selv og tegner de forskellige elementer derfra, har en jeg snakker sammen med i Tyskland, der laver de her vektorfiler, altså en 3D-fil. Ja. Dem får jeg så sendt til Kina. Det er en hemmelighed, det er alle mine urdelene bliver produceret i Kina. Og så får jeg så lavet nogle gange nogle prototyper, andre gange der siger, det går vi over ind på, jeg satser på, at det er som det skal være. Og så får vi simpelthen en kollektion hjem, eller en prototyp hjem derfra. Og dem håndsamler jeg så, det vil sige urskiven er sat på fra starten af, jeg sætter selv. Så hænderne på, sekundviser, og så samler jeg simpelthen urene, så er jeg sikker på, at det bliver lavet efter de her... Det sidder du og laver hjemme i stuen? Det sidder jeg og laver hjemme i stuen nu, ja. Det til at starte med, gør jeg jo ikke det. Men jeg fandt også ud af, at jeg kunne ikke styre, lad os sige, kvaliteten af de urværk, der kom hjem. Jeg vil gerne lige have dem, de kom i originalen, lad os sige, kasser, og derfor køber jeg også igen. Derfor alle med vil lave cycle mods derude, altså tjek nu lige baggrunden på de her kære leverandører fra, lad os sige, Alibaba og AliExpress, hvad man ellers skal købe dem på. Men det er sgu vigtigt også, at det lige bliver nogle gode, blide leverandører, man kan købe dem fra. Så det er derfor, jeg begyndte selv at sætte de her ting sammen herhjemme. Ja. Så det er den korte version. Og hvor lang tid går der fra du får en idé, til der ligger en type? Så nu har jeg heldigvis fået et relativt godt netværk, så hele min supply chain, som hvis man kan give det sådan, fra mig til ur, den går relativt stærkt. Så jeg kan få en prototyp, lad os sige, inden for en 20-25 dage, fordi de ved også godt, når jeg kommer med noget, så tror de på mig. Men det er også vigtigt at sige, at jeg laver ikke bare alle mulige forskellige
uger, så skyder dem afsted. Jeg skal jo selv tro på det også en gang derfra, så jeg har mange skæve, anderledes sjove designs liggende hjemme i skuffen. Noget af det, jeg har fik længst tid, det er en skindiver, som jeg havde fået nogle bestillinger på det, men det blev aldrig en realitet, fordi at det urværk, jeg skulle købe, og nu kan jeg ikke huske lige, hvad det hedder i hovedet, det vil jeg så undskylde, men det steg så meget i pris, at det ikke kunne lade sig gøre alligevel, og jeg skulle købe 50 hjem og lave forudstillinger på yderligere 50 og have noget forudbetaling. Det kunne ikke lade sig gøre, så nogle gange så er det også nogle begrænsninger fra, hvad økonomiske rammer jeg har, når jeg designer ure. Det er den ærlige version. En typisk år, eller hvad? Mellem 30 og 45 dage. Fra, lad os sige... Hvor du sender fil i stedet til? Ja, til jeg er færdig min 2D-fil til at få en vektorfil, og den skal jo finpudses derfra. Der kan godt gå lang tid, altså fra lad os sige 2D til vektorfilen, at jeg er tilfreds med den, til at det er det her, lad os sige, hvis det nu er, nogle gange så er det jo, om det er 65 grader skåret, facetskårede kanter, eller om det er med en blød poleret kant. Altså det er sådan nogle små elementer, som godt kan gå lidt frem og tilbage, og jeg vil sige, jeg er jo ikke den største kunde hos ham nede i Tyskland, så han ikke altid, jeg er først i køen derfra. Så der kan godt gå lidt tid en gang imellem fra, at jeg får de her vektorfiler retur. Men lad os sige, hvis det går i stor lige linje, så kan det godt gå en 2 måneders tid, så ligger der en kollektion på bordet klar. Ja. Fra min idé er færdig. Så op til den idé kan det jo gå lang tid. Hvad er processen så, når du har en prototyp? Hvilken skal du gerne have til? Ja, sådan som oftest. Nu ser jo de her fra 1970, den er jo taget sindssygt lang tid. Den tror jeg har haft liggende i et halvt år nu, uden at jeg er helt tilfreds. Og det er egentlig, jo designet synes jeg egentlig er rigtig pænt på den nu. Jeg synes bare ikke, den er særlig behagelig at på. Nu havde du selv på før med de her skarpe kanter. Og den bliver lavet, hvor jeg så polerer den, i stedet for at lave den, apropos facetskåret kant. Den er facetskåret også på remmen, og den nipper lidt i hårene. Og den bliver så lavet, hvor jeg polerer den, i stedet for at lave nogle runde bløde fronter. Gør du det, eller bliver det gjort? Jeg laver jo designet på det, og så får jeg nogle håndværker, altså en CNC-maskine til at lave det i det sidste arbejde på det. Ja. Og hvornår regner du med, at du har 1970 til det? Forhåbentlig næste uge. Jeg har fået lovning på, at jeg får kasserne hjem. Jeg har fået urværket, det hele ligger klar. Og det var samlet? Ja, det var samlet. Men man skal ikke skynde på nogen. Det skal tage den tid, det tager. Og så er jeg sikker på, at den kommer frem. Så... Og hvis man nu har lyst til at følge dig på Instagram, hvad så? Så synes man kommer ind på Borgvart Danmark, meget internationalt, og så bare følge med. Der kommer en masse sjov content. Det er også vigtigt at sige, at jeg er gået fra at lave, lad os sige, gemme mig lidt bag kameraet til også at sidde, nu sidder vi og snakker sammen her jo, men også til at gå foran kameraet, så at jeg ligesom står ansigt for det, jeg laver, og så laver lidt mere en personlig rejse gennem det hele, så det også er meget mere end bare uger, men af hele den her rejse i, hvordan det er at skabe et brand, hvad der er af ups and downs på det. Jeg lavede et live session her den anden dag på sociale medier, og der tabte sig et ur. Det kan man have masser god content ud af, og det kan man så også hoppe ind på de sociale medier og se, hvad der så skete af det. Jeg valgte så at vende rundt og sige, at i stedet for at jeg gemte mig og synes, det så dumt ud, det gjorde det, så var det jo godt, det var et borgerdur, og det kunne holde til at blive tabt. Så, så kan man vende det rundt på den måde, der ikke også. Så så synes man, at det her, vi snakker lyder spændende, så vil jeg da opfordre til at finde og følge med i, hvad jeg går og laver. Og ellers håber jeg også, Lars, at jeg er velkommen i Sønderborg en anden gang. Og helt sikkert. Og vise lidt nyt frem. Ja. Helt sikkert. Ja, det tænker jeg. Det er også en god by. Det er også en god by. Ja. Så bliver bakskuld. Ja, det er ude på Ølevadkrogen. Det kan jeg da huske, jeg har fået en gang. Ja, dejligt. Så tusind tak. Det har været vildt spændende at høre. Og bare lige, at jeg lægger selvfølgelig nogle billeder af de uger, vi snakker på min Instagram, uger.dk. Når det her afsnit bliver uploadet, og det gør det nok i løbet af næste uge. Ja.